Jeg misser. Jeg misser. Det gør du ikke. Det gør du ikke. Kom nu. Nej. Jeg misser også. Kom nu. Ja, jeg misser. Hvad laver du? Det er dig, der skød den tilbage. Det er dig, der skød den. Yes! Din fucking fysisk søs! Altså, hvad er det, du viser den? Fucking frisk på mål, mand! Du skyder den tilbage.